DTV. Vi er på Christiania af alle steder. Det, der skulle have været en lille pop-up-koncert, er eksploderet til at blive vanvittigt. Vanvittigt. Altså, der er store skærme overalt, og der er blevet bygget stilasen over æbekroppen, som er blevet til en kæmpe scene. Så suspekt tilbage i København. Første gang i lang tid på Christiania. Au, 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 au. Oh, det bliver flot og dejligt. Folk er begyndt at valgfarte til, og her kan jeg kun sige, at jeg glæder mig sygt fucking meget til det her shit. I gamle dage, der var man gange for at få pest og sot og telefax. Og i dag, der er man bange for, hvis ens børn, de lytter til suspekt. Men de får dem ikke. Ja. Jamen altså, planen er jo den, at vi skal op og spille op på taget af Abegrønnen lige om lidt. Men en eller anden gang, så kommer de tæt på. Helt tæt på. Og bum, så er der en fisk på taget af Abegrotten. Altså. Med deres visne hænder og deres lunkne smil, så er du fandme på den. For så stopper det. Så stopper det aldrig. Ej, bum. Kan du forstå det? Så stopper det ikke. Det er ikke os selv, der har fundet på det. Skal jeg bare lige have en handbar. Lige nu, så bliver jeg taget med i den sorte kirke. Den allersorteste af dem alle sammen. Sygt smukt! Vi bare proletar med forstand på god bar. Så den er soleklar, vi giver, men du kan tro, vi tager. Hanger der gade op og rammer, tror når vi har ordene fra. Mor, far, vilde vej, så består jeg super bar. For lige så snart vi har Berlin, skal hele verden se det. Det er det samme, for de stiger på. Men jeg har intet at se. Hver gang jeg tror folk, de har ændret sig lidt. Er der ikke noget nyt, for det er slet ikke det samme. Her hvor jeg står. Det er det samme, for de stiger på. Men jeg har intet at se. Hver gang jeg tror folk, de har ændret sig lidt. Så er der ikke noget nyt. Der hvor jeg kommer fra, det er tætheden, der binder lort og sammenbrød. Der bringer skam og bliver set på som lort, det er faldstam. Fordi de bøser ikke kan det samme, og på ingen måde der noget at gøre. Men en fucking målgruppe bliver på at ramme. Hjælp jer for alt for slund, de lorte lyder. Så hvorfor sådan er jeg med fisseletten? Tror du kun den er skarp til din krop, så du kunne pisse med den? Lækker papir ned til mindste detalje. Du er det, så går der gaden plus til halve. Raffineret på vis og ars, når du viser ars. Og du gør det hele tiden, så det beviser bare. Du kan lide det bra, så ryst jeres samba baller. Jeg tæmmer slangen, mens I slikker ham. Så læg det ned, spred dine ben. Giv din trusser lidt til siden, så jeg kan se. Du tænder på FIP. Jeg kommer nu lige, skal du smække den af. Og jeg skal nok give dig tilbage, når du er færdig med dig. Den kærlig bliver dig, hvis du bare gør sådan, jeg sagde det til dig. Sutten op og slap, sutten op og slap. Sutten op og slap, slap, sutten op og slap. Sutten op og slap, sutten op og slap. Sutten op og slap, slap.
Jeg fik den vildeste fiber i sutten op og slap, så tænker jeg bare, okay, der røg min fucking lægmuskel. Det tænker du ikke over nu, du kører bare, fordi det der, jeg kunne ikke mærke det. Det var først, da jeg kom ned fra scenen, jeg kunne mærke det. Jeg tror, jeg er på noget, som ingen mennesker nogensinde har været for. Jeg var sindssygt, hvor var det vildt. Jeg er stadig oppe og kører på adrenalin, og det er fucking en time siden nu. Det er... Vi claimede det danske flag, Anders. Carla, giver du ikke lige et shout-out til Tabu TV? Tabu TV! Du smed dobbelt bredt om vinger!